Velkommen til Lolland Falsters Lokal TV. Det her det er et af vores sommerudsendelser. Og vi starter med at kigge tilbage på et interview, som vi lavede i 2022 med revyskuespiller Christine Øde. Var du bange, da du sagde ja til at skulle spille revy? Er jeg overhovedet sjov? Altså har jeg humor nok til at kan bære de her roller her? Ja, det var jeg. Men det er jo også noget af det, der gjorde, at jeg vidste, at jeg blev nødt til at sige ja. Derefter skal vi med til Højskolen Marieløst, som for en uge siden afviklede seniorfestival. Det er i dag anden del, hvor vi både skal med i koncertsalen og høre musik og gudstjeneste. Led os ikke i fristelse. Jamen det startede for 11 år siden, hvor byen ville lave et lille loppemarked, og jeg har altid drømt om at tænke, at det kunne sgu da meget sjovt at arrangere noget. Jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at arrangere koncerter og sådan noget der, men det har jeg aldrig rigtig haft kapital til. Så tænker vi, at så prøver vi at starte Kravmarked i stedet for. Igennem en årrække har der været stumpemarked ved Lommelev. Vi skal her med på en reportage, som TVM optog for et par år siden. Nej, det bliver en god tur med en masse god underholdning og en masse mennesker, der snakker og hygger, og det bliver super godt. Rigtig hyggeligt. Og så slutter vi af med lidt stemningsbilleder fra Beachwalk, hvor man går fra Nykøbing til Marieløst. Rigtig god fornøjelse. Vi er kommet op på Nykøbing Teater, og jeg sidder her med skuespiller Christine Øde. Og tak fordi du har tid til lige at snakke med TVM. Jamen tak fordi du ville komme. Ja. Vi skal jo høre om din karriere, om din vej fra barn og så til nu at stå på en revyscene og skal være sjov. Fordi det er jo altså ikke det, du har brugt mest af dit voksne liv på. Nej. Det er blevet til nogle enkelte forestillinger. Men ellers, det er første gang, jeg laver revy. Mm. Så på den måde, hvor det 100% bare rigtig gerne skulle være sjovt, det er jo inden for musicalverdenen, du har gjort dig mest. Ja, det er i hvert fald det jeg er uddannet til. Jeg er uddannet på Musicalakademiet i Fredericia, den danske scenekunstskole. Og det blev jeg i 2008, tror jeg, og så har jeg lavet lidt forskelligt af musicals og lavet noget dramatik og noget komik og lidt forskellige forestillinger, heldigvis. Jeg har fået lov til at lave noget forskelligt, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og det er faktisk ved at være nogle år siden, jeg sådan rigtig har lavet sådan en klassisk musical. Så det håber jeg da snart, at det kommer til igen. Ja. Men det er faktisk ikke det, der sådan, har været mest af de sidste år. Men det kommer vi meget mere ind på her i løbet af den her lille samtale her. Mm-hmm. Men vi kan jo lige starte med lige at se et par klip med dig på scenen her på Nykøbing Teater ved Nykøbing Falster Revyen. Ja. Okay, men det er så bare det, så... Nej, jeg skal lige høre dig en ting. Havde din mor brystimplantater? Jamen her fik vi jo lige præsenteret dig på scenen her i Nykøbing. Så nu ved vi ligesom, hvem du er og lidt af det, du kan. Ja. Du kan jo meget. Og jeg tænker, hvor kommer det fra? Altså, vidste du allerede som barn, at du ville lave musicals og lave skuespil? Jamen altså, ja og nej, tror jeg. Altså, der er ikke noget i min familie, der indikerede, at det var det, jeg skulle. Men mine forældre, de var frivillige på Vilhelmsborg Festspil, da jeg var barn. Jeg er fra Beder, lige syd for Aarhus, og der lå Vilhelmsborg, og de havde det her vidunderlige udendørs festspil, hvor de lavede kostymer og scene, og så var jeg med derude og kiggede, og jeg synes simpelthen, det var fantastisk. Altså, jeg så de der forestillinger så tit, som jeg kunne komme til det, og jeg kunne alle koreografier og alle sange, og sne mig ind der og fik lov til at kigge og komme alt for sent i seng. Men jeg synes, det var helt fantastisk. Men du spillede ikke selv med det? Nej, jeg spillede ikke selv. Nej. Jeg var lige bitte. Nej, det gjorde jeg ikke. Men jeg kan godt huske, der var nogle år, hvor der var børn med, og jeg synes, det måtte bare være det vildeste. Så
Jeg tror ikke, jeg har givet det større tanke, end jeg synes, det var fantastisk. Jeg tror ikke, jeg på det tidspunkt tænkte, at det var noget, man kunne leve af. Mm. Så startede jeg på danseuddannelse, da jeg var færdig med gymnasiet. Samtidig med, at jeg faktisk lavede nogle forestillinger med en trup, der hed Musical Syd, som var i Aarhusområdet, og som lavede forestillinger inde i Musikhuset i Aarhus. Og så kunne jeg mærke, da jeg gik på danseskolen der, at jeg stadigvæk manglede ord, og jeg manglede musik og sang, og ville gerne have det med. Og så søgte jeg ind på Musical Academy og kom ind der. Og så startede jeg der. Også stadigvæk, det var jo en vej at vælge. Ja, i Fredericia, ja. Og det var jo en vej at vælge, men jeg tror ikke, at jeg sådan tænkte, nu er det bare det, jeg skal, og jeg skal bare have store fede roller. Og så skal jeg det. Altså, det var virkelig bare, fordi det synes jeg var sjovt. Og det var efter, at du havde taget gymnasiet og var blevet studerende? Ja, og havde været et år på danseskolen. Jeg startede først en danseuddannelse i Aarhus på det, der hed Dansestudiet. Og så var jeg sgu så heldig at få gang i den med det samme. Ja. Og så, bare det at blive optaget på akademiet, det var jo ikke sådan bare lige noget, nej, du bliver. Nej, det synes jeg da også var helt fantastisk. Er det både, man skal kunne danse og synge, altså til sådan en optagelsesprøve? Ja, det er både tekst og sang og dans. Du er igennem til sådan en optagelsesprøve der. Så du havde flere for det, må du have haft? Det var der nogen, der synes, jeg havde i hvert fald. Ja. Og der er sikkert mange ting også med, hvad man skal passe ind i en konstitution, og hvordan det nu er. Jeg var i hvert fald heldig at komme ind. Og var så også enormt heldig, at jeg så fik noget at lave. Hvor lang tid tager sådan en uddannelse? 3 år. Ja. Ja. Det tog 3 år. Og da du så var færdig, så var der straks nogle roller til dig? Jamen, det var der faktisk. Jeg var på mit andet år, faktisk allerede blev ringet op af nogle mennesker fra et teater i Schweiz, der manglede en dansk pige til en forestilling dernede. Så jeg var faktisk til en optagelsesprøve på mit andet år, hvor jeg blev fløjet ned og var til ind og spise træretters menu med kæmpe udsigt ud over bjergene. Og så var jeg lige ind og synge 2 sange og sige en monolog på tysk. Og så gik vi ind og spiste dessert, og så fik jeg et håndtryk. Ja. Og det er altså ikke sådan, det foregår normalt, vil jeg sige. Det var lidt anderledes, og det synes jeg. Det var en rolle, som både foregik på tysk. Ja, den foregik på tysk. Og så skulle du synge på engelsk. Og så skulle jeg synge på engelsk, ja. Hvor langt tilbage i tiden er vi der? Det var i 2008. Det var, jeg gik i gang 3 dage efter, jeg blev færdig på skolen. Fløj derned, og så gik vi i gang med prøver. Og hvor lang tid var du så der? Der var jeg i 2,5 måneder, tror jeg. Ja. Men det var ikke noget, du havde lyst til at blive i Schweiz. Du ville tilbage til Danmark. Jamen, jeg havde jobs resten af sæsonen. Så jeg skulle tilbage til Danmark og startede en forestilling på Det Kongelige Teater, da jeg kom hjem. Ja. Og havde noget forskelligt, så jeg havde heldigvis nogle forestillinger. Og der har du været lige i starten af 20'erne, tænker jeg. Ja, hvad har jeg været? 25 eller sådan noget. Nå, så jeg har været midten af 20'erne der. Ja. Og var så derinde og lavede en forestilling, der hed Mirakel, for eksempel, der ligger program. Ja, du har jo taget programmer med, så vi kan se nogle af de mange forestillinger, du har været med i. Ja. Og fortsatte så derefter på Fredericia Teater og lavede Sound of Music der og spillede storesøsteren Liesel. Og det kan jeg huske, det var en drøm at spille den. Det var sådan en film, jeg havde set fra jeg var helt lille. Og dansede rundt i det der pavillon og sådan noget. Så det var meget skønt. Du var aldrig i tvivl om dine evner til at kunne have sådan store roller? Jo, jeg er altid i tvivl. Men jeg tror aldrig, jeg har... jeg tror, nogle gange er det jo rigtig fint at være i tvivl, fordi jeg tror, det har været det, der har været med til at holde mig i gang. Det er det, der altid har været med til, at jeg tænker, det kan altid blive lidt bedre. Mm. Så jeg skal øve mig noget mere. Jeg skal huske at øve mig. Nu har jeg fået nogle børn, så nu har jeg ikke tid til at øve mig, så nu må det være som det her nogle gange. Og så kommer der heldigvis også noget, der er ret så vidunderligt i forhold til, når man øver det alt for meget. Mm. Er der noget dejlig umiddelbarhed og noget tilstedeværelse, der er anderledes nu. Men i hvert fald det der med, at hele tiden synes, at det kan blive bedre. Og der kan godt graves lidt mere. Det er i hvert fald med til, at man ikke... Det er nok en god tilgang til det. Det tror jeg, fordi at det der med at læne sig tilbage og tænke, fedt, nu har jeg fået den her rolle, så kan jeg nok også spille den næste. Det har jeg aldrig tænkt. Altså, det
det har været meget sådan, hvor fantastisk udfordring, jeg har fået her. Okay, det gik fint. Nå, så hvad skal vi så? Men der har hele tiden været nye tilbud, så du har ikke stået lige pludselig sagt, nu har jeg ikke noget at lave. Nej, det har faktisk været så heldig ikke at have prøvet. Men på et tidspunkt, så flyttede du fra Aarhus til København? Eller var det allerede? Det gjorde jeg allerede, da jeg var færdig. Altså, da jeg boede i Aarhus, og så flyttede jeg til Fredericia, da jeg begyndte på skolen der. Mm. Og så flyttede jeg jo lige nogle måneder til Schweiz, men så flyttede jeg direkte til København. Ja. Og har så boet der lige siden. Og det er også det, at du har haft de fleste roller? Ja, det er det. Så har jeg jo haft nogle roller på Fredericia Teater, været nogle år der, som jeg også har været rigtig glad for, hvor vi blandt andet lavede Den Lille Havfrue, eller vi lavede Shubidua, og faktisk en vidunderlig forestilling, der hedder Young Frankenstein, som nok ikke så mange kender. Ja, lige præcis. Men som også var en skide sjov forestilling at lave. Og en skide sjov forestilling at se på. Mm. Ja. Men du har fået lov til at lave mange af de her store, altså Mamma Mia og Prinsen af Egypten og Shubidua The Musical, Den Lille Havfrue. Og du har også nogle derovre, kan jeg se, ikke? Altså, det er jo lidt noget andet faktisk. Der ligger også We Will Rock You, som var første gang, jeg sådan prøvede kræfter med den type musik. Mm. Det er Mamma Mia er jo lidt mere i en poppet verden, og det er Shubidua også og sådan noget, men det er noget klassisk Disney og sådan noget. Men det der med at skulle synge sådan en helt rockforestilling, det var det Queen. Det er nemlig Queen musik. Ja. Ja. Og det var bare pishamrende fedt. Altså. Og jeg tror heller ikke, jeg ved ikke om alle ville have budt på, at det var mig der skulle spille det her. men så havde jeg en fantastisk coach og sanglærer, som faktisk også var min sanglærer på skolen, som hedder Søren Møller, og som var rektor for både akademiet, da jeg gik der, og så senere teaterdirektør for Fredericia Teater. Og nu er han på Gasværket. Men han... Vi kørte det lige igennem, og så... Så din stemme kunne sagtens bære og synge rock? Jeg gjorde det i hvert fald. Mm. Altså, og hvad folk synes om det ved jeg ikke, men jeg gjorde det i hvert fald, og det var pissefedt. Altså, det var virkelig... Men du kan jo også ud fra anmeldelserne også vurdere, at det er i orden, det du har lavet, tænker jeg. Jeg læser ikke anmeldelser. Nå, nej. Jeg har ikke lært, hvor jeg skal putte det hen. Nej. Det kan måske også være svært at skal håndtere det her. Det er jo tit sådan noget med, hvor man tænker, ej, hvor dejligt var det ros. Og hvis der så er en dårlig, så er det den, der printer sig hen over det hele. Ja. Ja. Og så arbejder vi jo for... Det kan jo ikke, vi kan jo ikke lave hele vores arbejde om for et menneskes mening. Vi har jo en proces med det. I den prøveperiode, vi har, og vi får snakket om det materiale, vi har foran os, og den tekst, vi har foran os, og hvordan vil vi gerne fortælle den her historie. Og det er jo ikke noget, man gør med sig selv, det er jo også noget, man gør med det hold, man er på. Så det er også noget med ikke at... Altså, hvorfor skulle noget ud fra på den måde være med til at genere det? Altså, det er noget med at holde fokus på det. Ja. Indtil videre i hvert fald, ja. Sideløbende med, at du er med i de her musicals, så har du jo også lagt stemme til Disney-film. Ja. Ja. Jeg lægger stemme til prinsesse Anna i Frost-filmene, som jeg fik, fordi jeg lavede Aladdin ved musical på Fredericia Teater på et tidspunkt. Blandt andet sammen med Marie Lucia, som lægger stemme til den anden prinsesse, Elsa. Og vi delte rollen som Jasmine. Og ud fra det blev vi tilbudt stemmeprøver på de her to prinsesser her. Ja. Ja. Og det er det to film, der er lavet? Eller? Der er lavet to film, og så har vi lavet en masse små kortere film, og blandt andet i forbindelse med jul og noget fødselsdag og sådan lidt forskellige ting, så vi lavede noget Lego. Og det er jo altså alle replikker, og det er alle sangene, du synger? Alle replikker og alle sange, ja. Det er det. Det må også være fantastisk at få sådan et job. Det var det også. Ja. Det var helt vildt. Og da vi gik i gang med det, der anede vi jo simpelthen ikke, hvad det skulle blive til. Vi fik jo bare at vide, at vi havde fået det her, så kom vi ind og fik lov til at se filmen sådan helt, helt hemmeligt. Nå, det var inden den overhovedet havde haft premiere eller noget. Ja, inden den overhovedet var gået i gang, så får vi lov til at se, hvad er det egentlig, vi skal arbejde med. Og så går du jo ellers i gang. Du er jo aldrig sammen med de andre. Du er der jo altid alene inde i studiet, og så lægger du stemmer og til de
replikker, du selv har, og synger de sange, du selv har. Så kommer de andre ind på andre tidspunkter og gør det så. Så du står ikke over for dine medspillere og spiller. Sideløbende med alt det her, så får du en mand, og siden også børn. Ja. Hvordan har du tid til det? Jamen, det er jo... Det svinger lidt, hvor meget tid der jo egentlig er. Lige nu, der har jeg prøver på Folketeateret i København, og så spiller jeg her om aftenen. Så lige nu har jeg formiddagen hjemme. Det er 14 dage, og så kigger man på hinanden derhjemme og siger, okay, det er 14 dage, det er sådan her, det er. Lige nu, men det kan så lade sig gøre at lave de her to forestillinger. Der er også perioder, hvor du så har fri helt. Ja, lige præcis. Og min mand er også skuespiller, og så nogle gange så er det ham, der er væk. Og sådan noget. Så det er noget meget bytte købmand, og det, man skal lige have institutionerne til at forstå, at Marlon og Louis' forældre, de arbejder på nogle andre tidspunkter. Og, men det er jo andre... svært at hente og bringe og så videre. Ja, det er også har I hjælp fra bedsteforældre eller venner? Så har vi noget hjælp fra noget familie, som er uundværligt i sådan en situation. Så har de været med. Altså, nu har vi en lille dreng på 1 år, som har været med mig på turné i år. Og så sammen med mine forældre. Så har han været med, og så har jeg puttet ham ind i forskningen og gået i gang, og så... Har han sovet forhåbentlig, og så har han været med rundt. Og jeg har jo her i løbet af sommeren jo også boet på Marieløst sommerhus. Ja, og så har vi jo holdt sommerferie hernede. Samtidig med, at du så har været inde og spille om aftenen. Ja, det er præcis. Ja. Og så har de så hygget i sommerhuset og sådan noget. Men det kræver selvfølgelig, at du har en ægtefælle og en partner, der også forstår det og også er med på lejen. Mm. Så det er jo også noget med at få... For kigget hinanden i øjnene, hvad vil du gerne lave, og hvad kan lade sig gøre i den her konstellation? Altså, før børn, der handlede det jo meget om, at hvad vil jeg gerne lave, og så gjorde man jo bare det. Og nu er der så mange andre ting, der spiller ind, og du har også noget, som jo er vigtigere end dit arbejde. Altså, det er jo vigtigere, at jeg får set mine børn, end det er, at jeg går på arbejde. Hvad siger de til det? Altså, er de helt forstået? Nu er de så små, så det er ikke fordi, de sådan, jeg tror ikke, de forstår helt hvad. Hvor gammel er de? 1 år? 1 år og 4 år. Og 4 år, ja. Men så kommer der jo andre perioder, og så synes de, det er træls, man går. Og først, det er jo hårdt at skulle gå midt i maden, eller lige inden puttetid. Men altså, det er jo virkelig noget med at mærke efter. Jamen, hvor meget gider børnene? Hvor meget gider din mand? Hvor meget gider jeg selv i forhold til, hvad han vil? Og hvad kan vi klare som familie? Og så være indforstået med det. Og så nogle gange, så mærker man, okay, det var for meget. Nu skal vi lige skrue ned for det. Nu skal der måske siges nej til nogle ting. Hvis man er så heldig at have noget at lave. Men det vil også primært så i København, lige bortset fra Nykøbing Revue, hvor I så har vi er meget opgaver. Vi er også på turné. Jeg har været meget på Folketeateret, som jeg er meget, meget glad for. Og de laver meget turnéteater, så har været meget ude med dem. Men så heldigvis, så får de jo nogle andre oplevelser. Så har jeg noget, mine forældre i Jylland, og så kan vi være ved dem, når vi er derovre, og så er det måske... en uge væk, hvor vi så kan holde ferie i Nordjylland, hvis det tidsmæssigt kan gå op. Og så længe de er så små, så kan vi tillade os at tage dem ud endnu, synes vi, at tage dem med. En uge ad gangen, så er man hjemme en uge ad gangen igen, så er man lidt ude igen. Ja. Så det er lidt forskelligt, og så får man set noget af Danmark. Jeg synes egentlig, det er ret hyggeligt. Nu er du så hyggeligt. Helt nykket den jo, så... Ja, og her har jeg aldrig været før, og så får vi jo set det. Hvad synes du om at være hernede? Åh, det er dejligt. Ja. Det er så simpelthen dejligt. Folk er simpelthen så... Altså åbenhjertige og glade, og de mennesker, vi møder, er så glade og gode til at fortælle det også. Og det synes jeg også er en stor ting, det der med, at folk gerne vil vise deres glæde. Men den er også blevet modtaget godt af revyen, kan man sige. Det er jo virkelig, virkelig dejligt. Lad os lige se et klip til fra revyen, inden vi snakker lidt mere om dit kursskifte til at skal lave revy, som jo altså også drejer sig om at skal være sjov. Ja, uha. Før tog vi tit til London. Og nisår kunne blive sendt hele dagen. Vi mødte et visit i de skønne Paris med champagne og silkelæg. Emil Kasper fik gang i sin hobby. Var han sjov, han var sexet og super sød. Han var nem at få godt fyret op i. Det var ligesom at puste lidt.
Endnu et klip her fra dette års revy, som jo altså efterhånden synger på de sidste omdrejninger. Det er her sidste august. Hvornår er det helt præcis, I stopper? Den 20. Den 20. Er vi færdige. Ja. Så det har været hårdt, tænker jeg, for det er jo mange dage, I har spillet. Ja. Ja, det. Eller hvad? Skal vi se, om han står her i stedet. Han står og lytter. Ja, det synes jeg, det har været. Den kører jo i lang tid, men det, nu er det første gang, jeg prøver det. Så man kan sige, der virkelig har været, der har været mulighed for at få prøvet det af. Og det har jeg været ret taknemmelig for, at der har været tid til det. Sådan rent spillemæssigt, fordi der er jo virkelig noget erfaring at hente i forhold til det samspil, du har med publikum, når du laver revy. Og så har det altså heldigvis bare været skide sjovt fra starten af. Hvordan er det kommet i stand, at du skulle lave revy? Var der bud efter dig, eller var det noget, du selv opsøgte? Det var Miki, der ringede til mig og spurgte, om jeg kunne med, og jeg aner ikke, hvordan han har fået den idé. Men det gjorde han. Og så havde jeg det simpelthen bare sådan, det kunne jeg ikke sige nej til. Det bliver jeg nødt til at prøve. Jeg vil rigtig gerne prøve det. Og jeg synes, jeg har altid synes, det var, det er en vild genre på en måde, fordi det, jeg synes, det er de modigste mennesker i verden, der laver meget revy. Og jeg synes simpelthen, der er måske mere respons fra publikum, end på traditionelle teaterforestillinger. Der er jo i hvert fald noget med, at du får jo virkelig at vide, lige med det samme, om det fungerer eller om det ikke fungerer. Altså, hvad vi jo helst have, at de griner. Mm. Og hvis de ikke griner, så kan man sige, for sådan, okay, hvorfor gør de ikke det? Skal vi ind og dirke noget rundt, eller fungerer teksten ikke, eller hvad er det, der ikke fungerer? Der er et kæmpe, kæmpe håndværk bag det at få folk til at grine. Bag det at lave revy, bag det at stå der med de her karakterer, med balancen i, hvornår er det overspillet, hvornår er det underspillet, hvornår er det, altså det der med at ramme en balance, der har formatet, der har energien, der har karakteren, samtidig med, det har noget bund med, altså noget oprigtigt, så vi kan genkende de her figurer. Der er noget helt sådan, en musikalitet, du skal kunne ramme, og så skal du så, når du så har øvet alt det her, så kommer der et publikum, hvor du så skal, okay, nu griner de, eller nu kan jeg så gå videre, nu griner de ikke så meget i dag, så kan jeg gå videre nu. Og hvordan er vi løsning? Kan der opstå nogle sjove situationer undervejs nu, hvor I er mere sikre i jeres roller og i teksten, hvor I måske kan bygge lidt videre eller køre et eller andet sjovt pingpong med dem, du nu spiller sammen med, som publikum måske ikke fornemmer? Jeg vil sige, nu er jeg jo stadigvæk ny, så det er ikke mig, der kaster mig ud i det helt store. Der hvor, vi har nogle steder i for eksempel det nummer, der hedder Ydmyghed, som jeg laver sammen med fantastiske Bente. Der er det lidt forskelligt alt efter hvordan publikum reagerer undervejs. Der er nogle steder der ikke er helt ens hver aften, og hvordan man så lige skal tage de der reaktioner ind, for nogle gange er de helt vilde, og så nogle gange kan det være en anden reaktion der kommer. Men lad os lige prøve at se et klip fra den her ydmyghed, som du nævner, ikke, hvor du kommer ind som den unge og Bente kommer ind som den ældre, og hvor du jo laver lidt sjov med hende, hvor hun jo så overrasker alle til sidst. Ja. Lad os lige se lidt. For det er bare så vigtigt, at man er lidt ydmyg. Lige meget, hvor talentfuld man så er. Og i virkeligheden er jeg drømme skeden. Og så selvom jeg kan danse sådan her. Hun har jo selv været sanger og danser og lavet alt muligt inden for shows og musicals og den slags. Og nu står hun og kigger ikke på mig. Ej, Bente! Du skulle da næsten lige have lov til at komme ind og se mit show lidt tættere på, hva? Ja. Det er Bente. Hej. Hvor må det egentlig være sjovt for dig, Bente, at stå og se mig gøre alt det, du selv var så god til engang. Ja. Jamen, det var du, Bente. Ikke? Ej, hold op med det der, du var så god. Og det ved jeg, fordi mine bedsteforældre, de var inde og se dig, da de var helt unge. Og de synes simpelthen, du var så god. Hils at sige tak. Det skal jeg gøre, Bente. Men parker du hesten der, så fortsætter jeg.
Og det var jo også her, da jeg forleden havde Bente i interview, der mm-hmm. snakkede vi jo også om den her nummer her, Ydmyghed, som jo, hvor hun tog Kejler til sidst jo. Ja. Og nu er hun så også samtidig blevet nomineret som årets skuespiller, og det venter vi jo spændt på at se, om det bliver hende, som der vinder det her. Ja. Men dig skal vi jo lige lidt mere ind på omkring det med at skifte, ikke branche, men skifte lidt fra at være traditionel, eller ikke traditionel, men musical skuespiller, og så til at lave revy, hvor man skal være sjov. Var du bange, da du sagde ja til at skulle spille revy? Er jeg overhovedet sjov? Altså har jeg humor nok til, at jeg kan bære de her roller her? Ja, det var jeg. Men det er jo også noget af det, der gjorde, at jeg vidste, at jeg blev nødt til at sige ja. Mm. Fordi at det, jeg vidste, at det ville blive en kæmpe udfordring, og jeg var sikker på, at jeg kunne lære rigtig, rigtig meget af det. Både af nye ting, men også altså, som spiller i det hele taget. Og jeg synes heldigvis også, at jeg har lært en masse af det. Så det er kun blevet indfriet, de forventninger, jeg havde til det. Og har det stadigvæk sådan her, at jeg vil gerne blive bedre til det. Jeg vil gerne prøve det igen. Jeg vil gerne kunne lære nye ting. Der er masser af ting. Er det noget, man skal lære ved at have rollerne og stå på scenen? Man kan ikke sådan komme på en decideret... Der ligger jo i hvert fald... Ja, der er en revyskole her i Nykøbing, primært for helt unge, kan man sige. Ja. Men du har ikke været på noget sådan oplæring i at være sjov? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke været. Min oplæring har simpelthen været det her hold, altså, som har været fuldstændig fantastiske, og som har været guidende uden nogensinde at være nedværdigende eller dikterende om, hvordan tingene skulle være. Rasmus Krogsgaard, som instruerer, og som Miki, som har revyen og som er kapelmester, har været enormt gode til at finde de ting, som glæder folk, og det folk gerne vil lave, og hvordan får vi det ind? Hvad kunne være fedt for den her person at lave? Hvad kunne være fedt for den her? Og hvorfor er det vi overhovedet, vi har valgt det her hold? Hvad er det, de kan, de her mennesker? Hvornår er det, de er fede? Så der er jo også en del, der er jo også en del sang med, som jeg, som jeg også. Og du er sikkert der noget mere hjemme end måske nogle af de andre. Ja, det kan. Det kan man ikke vide, men være. Nej, det er måske også derfor du er blevet hyret ind, fordi at så er man sikker på, at der er i hvert fald en, der kan synge. Det kan da godt være. Det kan godt være. Ja. Så den måde at jeg har virkelig været pakket ind i vat. Det er jo, der kan jeg jo 100% sige, det jeg ved og kan inden for revy, det er de her mennesker, der har lært mig det. Hvordan er din egen humor? Altså, hvad synes du selv er sjovt? Jamen, altså, vi er meget, meget, meget ironiske hjemme ved os, og det skal vi jo nok også passe på med en gang imellem. det er sjovt det her med humor, fordi vi synes jo, vi har humor. Jeg synes jo, jeg har humor, men det er jo ikke sikkert, det er i alle smag. Så det er jo også en farlig ting. Altså det der med sådan, det der med, hvordan er man sjov på kommando? Og synes folk overhovedet, at jeg så er sjov i det, så er der jo nogle ting, det synes jeg er sjov. Men det er jo slet ikke sikkert, at... Men det er jo også et spørgsmål. Er du resten af Nykøbing, synes det jo? Det tror jeg egentlig... Det var først noget, man fik svar på, da man stod der, om det virkede. Men det er også teksterne, det ligesom afhænger af. Det er jo det, ja. Så er man jo godt skridt på vejen. Det er jo lige det, og der synes jeg også, at vi har været heldige. Ja, det er jo nemlig det, og der er der jo så et stort stykke håndværk, som der har været nogle mennesker, der har været søde at guide mig i. Og så har jeg jo haft en intuition, som jeg har prøvet at bruge med den erfaring, jeg jo så har som skuespiller, og prøvet at gå ud fra den, og så har de guidet mig i en anden retning, hvis det var skævt, men ellers så det første bud må jo bare være fra hvad du selv fornemmer. Og så sig fra, hvis man ikke selv synes, det er sjovt at stå med det. Har du selv haft indflydelse på de tekster, du har fået? Eller er de blevet tildelt dig? Jamen, de er blevet tildelt, men nu for eksempel sådan et nummer som Ydmyghed, det har været en idé, vi selv har brygget på, og som vi har bestilt tekst på, som et bud på tekst på, og så har vi selv sådan, hvad kunne der ske, og hvordan vil vi gerne have, at det skal ende, og hvad er det, vi gerne vil sige med det her nummer her, og så skal teksten så guides i den retning der. Så på den måde har vi selv været inde over det nummer for eksempel. Selve revygenren, er det noget, du selv har dyrket tidligere, altså ved at se forskellige revyer? Nej, det har det faktisk ikke. Jeg har set, det er jo det forkerte svar, men jeg har set Cirkusrevyen nogle gange, fordi jeg har været inde og set kollegaer. Det har faktisk været det. Men du har aldrig været i Nykøbing og set Nykøbing-revyen?
Det er lidt for langt væk fra ja, der, hvor du har slået dine folder ved. Det har været i forbindelse med, at jeg har set kollegaer, hvis jeg har været inde og set det. Men så har jeg jo altså synes, at det var en helt vild genre. Altså, jeg synes virkelig, det er et meget, meget svært håndværk. Og det, man må aldrig nogensinde undervurdere det. Og dem, der tror, det bare er en næse og en hat, og så ind med dig og noget mærkeligt kropsbrug, de tager grueligt fejl. Mm. Ja. Altså. Skal du lave revy i fremtiden? Og det håber jeg da. Ja. Det håber jeg, der skal. Jeg vil gerne blive bedre til det. Men nu må vi se. Der er ikke nogen aktuelle planer, som du kan delagtiggøre? Nej, ikke hvad jeg kan delagtiggøre i hvert fald. Men du er allerede i gang med at øve på kommende forestillinger. Hvor var det henne? Det er på Folketeatret. Ja. Vi laver Sommer i Tirol derinde, hvor jeg er så heldig at spille Clara. Ja. Jamen det er jo fantastisk. Der er jo bare gang i karrieren og lidt inden for det hele. Sådan noget som film. Det er aldrig noget, du har gjort dig i? Det er jo i hvert fald ikke det, der er landet, kan man sige. Det vil jeg gerne. Det er jo en helt anden gren inden for mit fag. Og det er jo ikke noget, jeg har så meget erfaring med. Så det... Hvis der kommer et tilbud, så kan det være, du siger ja. Ja, det er jo det. Altså, det er jo... Ja, nu må vi se. Vi skal til at takke af nu. Ja. Det var godt, du kunne have tid til at tale med TVN. Jamen, det var dejligt. Og vi fik jo dejlig ro her i jeres kunstnerfoyer hernede under scenen. Og det var ikke så lang tid, før du skal op og spille igen. Nej. Så du må have knæk og bræk med de kommende forestillinger her i Nykøbing, og også fremtidige andre forestillinger, du skal spille. Tak skal du have. Tak skal du have. Tak. Som siger 1, 2, 3, 2, Blue Moon. Blue Moon. Blue Moon. Keep shining bright. Blue Moon. Keep on shining bright. I'm really gonna miss my baby tonight. Blue Moon. Keep shining bright. I said Blue Moon of Kentucky. Keep on shining. Shine on the ball. Let's go and let's be blue. I say blue moon of Kentucky, keep on shining. Shine on the one that's gonna be blue. When the big was sun and moonlit night, stars shine bright. Whispering on high, love say goodbye. Blue moon of Kentucky, keep on shining. Shine on the one that's gonna be blue. I say blue moon. Keep on shining, shine on the moon that's gone and left me blue. I said the moon of Kentucky, keep on shining, shine on the moon that's gone and left me blue. When we cross on one moonlit night, stars shine bright, whisper on high, love say goodbye. The moon of Kentucky, keep on shining. Shine on the one that's calling every blue. Shine on the one that's calling every blue. Hey, shine on the one that's calling every blue. Så er det her nummer gået fra at være en langsom bluegrass vals til at blive noget andet, nemlig det her. Og det vækker faktisk en vis succes. Det bliver udsendt på singleplade, og på den anden side af den singleplade, der er der det her nummer, som er indspillet af Arthur Big Boy Crudup. Jeg kan simpelthen ikke finde, at nogen kalder ham Crudup, og andre kalder ham Crudup. Men han hedder Arthur Big Boy Crudup, eller Crudup.
Og han indspillede den i 1946, og Elvis han indspillede den i 1954. Og det er faktisk i virkeligheden sådan et forholdsvis typisk bluesnummer. Der er en guitar solo med. Shit. Så den siger. Jeg er lidt nervøs, Så den siger. Well, that's all right, mama. That's all right, mama. Hey. Ej, hvor skyld, hvor skyld. Prøv lige. Og næste nummer bliver. Det var. Men er det nu, hvis vi spiller Irsk Folkemusik? Okay, må vi godt have lov til at gøre det igen. Den siger. Well, that's all right, mama. That's all right for you. That's all right, mama. Just any way you do. Well, that's all right. That's all right. That's all right, mama. Any way you do. Well, mama, she done told me. Mama done told the truth. Some that girl you're fooling with, she ain't no good for you. But that's all right. That's all right. That's all right, my mama. Så kan Jesus nemt komme og sige, det kan godt være, at du skylder, men det sletter vi bare. Han sletter det ikke kun ned til halvdelen. Han sletter det. At det, vi skylder hinanden, det sletter han. Og i paradis, der skylder vi ikke noget. Thank you.
og lad os sammen bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlen, hellige vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og jer, der kan, må gerne rejse jer, fordi så vil jeg lyse velsignelsen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Og så skal vi synge den næste sang. Så kan det være godt at have et lille sted fra Bibelen, fordi Bibelen siger mange ting. Man siger også nogle gange ting, hvor man tænker, hvad i verden skal jeg bruge det til? Og man kommer måske aldrig til at kunne se, hvad man skal bruge det til. Men der er også steder fra Bibelen, som er gode, og nogle gange kan virke til trøst, eller til opmuntring, eller til, når man er fuldstændig glad, og ja, glad i låget, så kan det også være godt lige at måske også nu lige komme tilbage til virkeligheden, kan det også være. Men nogle gange kan det være godt at have et bibelsted, som man kan have med sig, som hvis man lige har brug for, at lige kan tage frem og så læse det. Nu har jeg trukket et i dag. Det er ikke det samme, som jeg trak i går, kan jeg se. Det er jo egentlig meget godt. Og her der står simpelthen, hvis du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og i dit hjerte tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, skal du frelses. Så hvis man siger, at man er kristen, og man tror på Gud, så er man frelst. Det er da egentlig meget godt. En meget god sætning. Altså det der med frelst, det er, at man kommer i paradis. Er du kristen og tror på det, så er du frelst. Når det her er færdigt i aften, så var det jo ikke lang tid før forberedelserne til næste års seniorfestival går i gang. Fordi vi skal da have en seniorfestival igen til næste år. Og så vil jeg gerne ønske jer, selvom seniorfestivalen er ved at rende ud, så den er jo ikke færdig nu. Der er stadig den store koncert her kl. 8, og jeg vil ønske jer en rigtig god fornøjelse videre. God aften. Og til jer, som jeg måske ikke lige ser lige i forløbet, er der nogle af jer, der jeg ved, jeg gør. Fordi nogle af jer ser jeg også sådan til daglig, ved jeg. Men til jer alle sammen, vi ses på et eller andet tidspunkt, måske til næste år. Og i hvert fald, I må alle sammen have det godt. Nu skal vi med til Lommelev, Krammer og Stumpemarked. Et marked, som finder sted hver sommer. Her er vi med i 2022. Vi mødte arrangøren bag markedet. Og det har jo stået på i mange år. Hvor lang tid? 11 år. 4 år, vi har Tivoli. Og det er første år, vi har så meget Tivoli med, som vi har nu. Ja, det er jo ret fantastisk, fordi det er jo sådan nogle gamle, klassiske Tivoli-ting. Det er jo det, vi går meget op i, at det skal være gamle og veteran. Ja. Det er det, vi synes er bedst ved det. Men hvad er ellers hovedformålet med at holde sådan en stumpemarked? Hovedformålet er, at folk kommer og får en hyggelig og sjov dag.
og vi får sådan, ligesom den gode gammeldags markedsstemning med de gamle forlystelser, og det er gamle ting, vi har her. Det er det, vi går meget op i. Så det er sådan en rigtig form for krammermarked? Ja. Men stumpemarked, det lyder lidt af, at det er sådan en bildel, man kan købe primært. Det er det også, og det er fordi, der igen er færre stumpemarkeder. Så derfor går vi også meget op i, at der er noget både for manden og for konen at komme og kigge på, og børnene. Og hvor mange stande har I cirka? Vi har 20. Det er, hvad vi har plads til. Så det er jo et forholdsvis lille marked. Yeah. Godt kompakt her. Ja, det er det. Og vi kunne godt tænke at få flere, men vi er begrænset i at udvide desværre. Så vi må nøjes med den plads, vi har. Og nu er det jo første dag her i dag, lørdag, I kører med det. Hvor mange plejer der cirka at komme til sådan et marked her? Om vi ligger på omkring mellem 5.000 og 8.000 mennesker. Så det er faktisk ganske godt besøgt? Det er rigtig godt besøgt. Tror du, det kan have nogen indflydelse, at det bliver så varmt her i weekenden? Ja, helt klart. Altså vejret, det spiller jo rigtig meget ind, at vejret er, som det er. Og solen skinner. Er det så sådan på frivillig basis, du laver det? Altså er det bare noget, du siger, at det skal bare lige kunne løbe rundt? Ja, altså jeg gør ikke det her for pengene. Jeg gør det udelukkende, fordi jeg synes, det er sjovt, og det er hyggeligt, og det er en interesse. Og det er dig, der bor her og har grunden, hvor det ligger på? Sammen med min mor og far og min kæreste, ja. Så... Og hvordan fik I ideen til at lave sådan et marked? Jamen det startede for 11 år siden, hvor byen ville lave et lille loppemarked, og jeg har altid drømt om at tænke, det kunne sgu da være meget sjovt at arrangere noget. Jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at arrangere koncerter og sådan noget der, men det har jeg aldrig rigtig haft kapital til. Så tænkte jeg, at så prøver vi at starte et krammermarked i stedet for. Og så var muligheden, at byen ville lave det, og så sagde jeg, det vil jeg gerne stå for. Så det vil sige, det er et rent krammermarked. Der er ikke noget med øltelt og underholdning og sådan noget? Nej, desværre ikke. Vi har ikke rigtig plads, og vi har ikke rigtig noget aftenunderholdning her. Altså, vi har Soho Stråhøj, som kommer og spiller, og det er, hvad vi har. Så lidt live musik er der? Det skal der være. Der skal være lidt til at drikke kaffen med og ølen. Og der er noget med, at I både har gratis parkering her og gratis kaffe, når man kommer? Ja, og gratis entré. Gamle dage havde vi også gratis Tivoli, men det har vi ikke mere. Så det koster en lille smule at få lov at prøve de her klassiske forlystelser. De har også været dyrt indkøb, så vi bliver nødt til at have nogle flere og flere. Og ja, det koster også holde det ved lige og generator. Er det sådan nogle forlystelser, du selv har investeret i? Ja, de er alle sammen mine. Fra Tivoli er der nedlagt eller stoppet og sådan noget? Ja, der er stoppet, og nu skal de rydde op, og de vil have noget nyt, og så har jeg købt det. Det er da fantastisk, og vi håber, der kommer rigtig mange gæster nu. Det håber jeg også. Vi håber, der kommer rigtig mange. I løbet af lørdagen og også søndagen valfartede mange mennesker til stumpemarkedet. Så det blev igen velbesøgt, og der var travlhed på parkeringspladsen. Der mødte vi Diana Larsen, som både var førstehjælper og nu også samtidig havde fået chancen som p-vagt. Og vi er førstehjælpen herude, så der skal være sikkerhed. Og så i år har vi tilbudt dem, at vi kan tage parkeringsvagten her. Så det styrer vi også. Så det er både førstehjælp og parkeringsvagt, ja. Du står for? Ja. Og er der her sådan en lørdag formiddag, hvor mange ankommer? Har der været noget trafikkaos i løbet af dagen? Nej, det har ikke været så voldsomt. Vi har kun sådan lige mængelere det mine, altså. Og som du kan se, hvis du går lige en tur og kigger, så er der masser af biler her. Og det er jo dejligt, selvom solen skinner og hvad nu det hedder. Men hvis der er regnvejr, så er der slet ikke kommet nogen. Så det er jo super godt. Men det er jo nemt at have med at gøre, for I skal ikke opkræve nogen billet eller parkeringsafgift. Nej, det er heldigvis gratis. Så det skal vi ikke, så det er nemt at finde folk i, men der er alligevel nogen, der ikke kan skiltene, der er handicap og sådan nogle ting. De kører jo ned og holder bagved, og dem, der ikke er handicappet, de kører på handicapparkeringen. Så må vi jo bare lige have fat i dem og sige, I kom forkert, har I ikke set skilte. Er det første år, du er her, eller har du været med tidligere år? Vi har været med førstehjælpen i, jeg tror det er 5 år, vi har været med på førstehjælpen, og vi så har været inde på pladsen lig. Det er første år i år, vi har fået parkeringsvagten med ind i det. Er der så nogle gange nogen, der bliver dårlige eller kommer til skade eller noget? Ja, vi har haft det er sådan gennemsnittet hver, der er også været en i dag, men gennemsnittet hver gang, vi har været her. Så det er heldigvis stille og roligt? Ja, så det har været gode dage for os, hvor vi skal lave noget. Der er jo en chance for sådan, når det er så godt vejr, at der kan være nogen, der får hedeslag måske? Det er der også, men så skal de bare komme til os. Jeg har sådan en god shot med salt og sukker og vand, så får de sådan en liter, de skal drikke, og så bliver de friske igen. Det lyder godt. Du skal have god arbejdsløst. Ja, tak skal du have. Tak. Nu skal vi med til Beachwalk, som blev afviklet fra Nykøbing til Marielyst igennem en lang årrække. Det er snart et par år siden, der sidst har været Beachwalk. Oh, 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 oh.
Det er lørdag den 13. juli 2019, og TVM er taget ud ved det, der hedder Lergraven. Det er på et grønt område, der også bliver kaldt for Borgmesterparken. Det er i Nykøbing Falster, og det er i dag, at Beachwalk starter op. Det er jo en årligt tilbagevendende tradition her fra Nykøbing Falster, hvor en masse mennesker går turen fra Nykøbing til Marielyst Torv. Så når klokken den bliver 14.45, så vil der være i hvert fald ca. 1.200 mennesker, som går her fra Nykøbing og er ruten hen over Hasselø til Væggerløse, hvor der er et lille ophold ved Væggerløsehallen, for derefter at fortsætte til Marielyst Torv. Så står jeg med Jonas Knudsen fra Guldborgsund Ungdomsråd, og du er jo også, man kan sige, mere eller mindre medarrangør af det her beachwalk, og det er jo nu i dag, det går løs. Der har lige været en regnby forbi, men nu er solen kommet frem igen. Hvordan er status nu? Jamen, vi har faktisk alt klar nu. Nu venter vi bare på, at alt kommer, og så går vi jo 14.45 her fra pladsen. Vi har alle vores oprydningshold klar, vi har redskabet til at stå standby. Politiet er faktisk også med på hele turen. Til at sørge for ro og orden. Og vi regner med, indtil videre er estimatet 1.200, der går med. Og du siger, at 14.45, det vil sige, at jeg rykkede afgangstidspunktet lidt. Er det for at kan nå at få alle med? Både det, men også fordi vi vidste, at det ville blive lidt regnvejr. Og der stod ind på DMI, at det ville stoppe sådan cirka 14.30. Og vi vil helst gå, når solen skinner. Hvad forventninger har I til turen? At vi bliver lidt småberuset og bare en fest. Har du været med på den her tur før? Det er 5. år. Er du her fra byen? Det er jeg. Ja. Det er super sjovt. Der er en masse skønne unge mennesker, der deltager. Hvad er det, der er sjovt ved sådan en tur? Det er, at man er så mange unge mennesker samlet. Og man bare har en fest. Der er ikke nogen negative miner eller noget. Det er bare sjovt. Så har jeg også fundet Frederik, som er en af medarrangørerne af Beachwalk. Og du er lige rundt og sonderer terrænet. Er der styr på det hele? Det er der, og jeg er fuldkommen overvældet så mange mennesker, der er kommet. Jeg er glad på hele teamets hold, og os alle, som har været med til at stå for det her. Det er så fedt. Der er flere mennesker, end vi har regnet med. Også på grund af vejret, men der kommer flere og flere og flere, og det er fedt. Vi har faktisk en, der har cyklet hele vejen ind fra København i dag, klokken 5 om morgenen, og hele vejen herned for at deltage. Så det er fedt at se, at folk de kommer så langt fra. Så. Og der er i hvert fald god stemning her bag ved os. Der kører masser af små mobile højtalervogne med fest og stemning. Kan du fortælle lidt om ruten? Hvad vej skal I gå? Jamen, vi skal starte faktisk med at gå ned ad her tunnelen, og så følger vi langs vandet ud til Hasselø her. Og så går vi til Væggerløs, og så går vi rundt, og så holder vi pause ved hallen. Og så derefter går vi til Marielyst, hvor det også kommer til at stikke fuldkommen af. Ja, når I kommer til Marielyst, så er der planlagt noget efterfest. Hvad er det for noget? Det er Dr. Emil, der står for det, med en kæmpe fest af brag. Ja, brag er en fest, vil jeg sige, inde på doktoren, hvor alle os stort set er velkommen til at komme og fyre den max af. Det bliver så fedt. Jeg er overlykkelig lige nu for at se så mange. Det lyder rigtig godt. I må have rigtig god tur. Jo, tak. Hvad siger du, man ikke har noget ind under kilden? Hvordan ser du her? Det har man heller ikke. Det er vist lidt snyd, det der, var. Nej, men det er ikke snyd. Hvad synes du om sådan en tur her, Beachwalk? Jamen, det bliver mega hyggeligt jo. Det er en god tur sammen med vennerne, så det bliver super godt. Vi er nogle gamle gymnasieknægte, der er samlet, så det bliver rigtig godt. Det. Har du været med før? Jeg var med sidste år. Ellers har jeg ikke været med før. Så. Hvad kommer der til at ske på turen? Kan du løfte sløret lidt for det? En lille smule. Ej, det bliver en god tur med en masse god underholdning og en masse mennesker, der snakker og hygger, og det bliver super godt. Rigtig hyggeligt. Hej. Jamen, her står vi ved Lolland Falster og brandvæsen, og jeg tænker, jamen, er der nogen brande, der skal slukkes? Nej, det satser vi ikke på. Vi er ikke på brandens skyld. Vi er simpelthen for samaritterne og for folkene her samme skyld, og så holder vi det simpelthen nede. Forhåbentlig på, at der ikke sker nogen skade. Og skulle der ske en skade, så tager vi det undervejs. Har du været med før? Jeg var med sidste år som samarit også, og så de foregående år har jeg været på den anden side. Så jeg har været på begge sider. Og hvad kan der typisk ske af skader? Det kan være faldskader. Det er meget, meget små skader. Forstuvning og ja, folk, der snubler over benene, når de har fået en lille smule at drikke. Så det tager vi undervejs. Og der er jo mange fantasifulde køretøjer. Reglen er jo, at det ikke må være motoriseret. Det er altså trækvognen. Men her er der en af de lidt mere fantasifulde. Det kan være, vi lige skal have en kommentar på, hvem der har lavet den her. Nej, det er mig og så min ven Rune, og resten af pigerne her. Så det er egentlig, jeg er gået og bygget selv? Hvad siger du? Det er egentlig, jeg er gået og bygget selv? Ja, det er en vogn, vi har ombygget flere gange, afhængig af det tema, vi nu har valgt.
Og i år, der blev så Aladdin. Har I været med i mange år? Ja, en lille håndfuld år har jeg været med. Men, Det er 7. år, hvad vognen er med i hvert fald. Og hvad, så, hvad siger I så til det med, at man ikke må have motoriserede køretøjer med? Det havde man jo tidligere. Det er helt fint. Ja, altså det gælder om ikke at bygge det større, end man kan have det med. Og motorisere det, at det larmer og ja, ikke til, måske ikke til at styre. Det er det til at have med at gøre. Har I så lært et hold, der skal skiftes til at trække den? Det finder vi ud af. Det tager det. Nu er den skrællet lidt i år og bygget lidt mindre, så den ikke er så tung. Så den til at med at gøre. Så vi skiftes lidt undervejs og skubber lidt op ad bakkerne og lidt af hver. Der har vi den meksikanske lejer, kan jeg se her. Ja, det er meksikaner-tema. Det har vi ikke prøvet før, så det skulle da prøves i dag. Så det er noget med, at I kun drikker tequila på hele turen? Nej, det er lidt en blanding af det hele. Har du været med på turen før? Ja, mange gange. Mange år i træk. Men sidste år, der glippede den lige, fordi at, ja, vi havde hørt, at der ikke var noget, og så var der noget alligevel, så kom vi ikke. Hvad er det fedeste ved at være med på sådan en tur? Jeg tror, at det fedeste, det er selve turen med musik og druk og hyggen mellem alle mennesker. Man møder en masse, man ikke har kendt før, og man ikke har mødt før, og så snakker man med dem og hele sammenholdet. Det synes jeg er mega fedt. Er det oprydningsteamet, det her? Ja. Hvad går det helt præcis ud på? Hvad er jeres opgave? Vi går og rydder op efter alle dem, der er her, som dåser, skrald og det hele. Og så tager vi ting ind, hvis de glemmer ting. Og så ligger dem og har dem, hvis det er, de kommer tilbage. Så du har meldt dig bare som frivillig? Ja, vi har været det. Jeg tror, det er 4 år nu som frivillig. Så ja. Er det en forening eller noget, du kommer fra? Nej, vi gør det bare for hyggens skyld. Fordi hvis der ikke er nogen arbejder til at rydde op af dem, så kan de ikke holde det her. Så det er en rigtig god gerning, du gør, må man sige. Ja, det er det. Og som også nævnt tidligere, så er det jo altså ikke tilladt at have motoriserede køretøjer. Der var for mange uheld tidligere år, hvor man jo havde store traktorer med på ruten. Så nu er det kun trækvogne, men i alle mulige størrelser og afskygninger. Her er en af de lidt store trækvogne, og det gør da godt være, at vi lige skal kigge nærmere på den en gang. Jeg står her med Martin foran en noget, jeg først troede, det var en trækvogn, men det er jo faktisk en cykel til, jeg ved ikke, hvor mange mennesker, der kan sidde her. Jeg kan sidde 16 med chaufføren. Og det er jo altså noget af et køretøj, det her. Det er jo dig, der har skaffet den. Hvordan får man fat i sådan en? Det gør man ved at sidde og kigge på nogle hjemmesider og noget. Så fandt jeg en nede i Holland, og så har jeg købt den der. Så det er alle dine venner, du har med ud, eller er det nogen, der har lejet sig ind, eller hvordan? Det her er mine børn og deres venner, der er på tur i dag. Så du skal også med på turen, kan jeg næsten regne ud? Jeg har valgt at være chauffør. Så er der en ædru. Manden skal altid være ædru, der kører jo. Er der regler for det, eller er det bare for en sikkerheds skyld? Det er mest for sikkerhedsmæssigt, men du skal bruge færdselsreglerne jo, så man skal være ædru for at køre den. Og det er jo en rimelig stor cykel, jeg tænker, at den må være ret tung, så er den hårdere pedale? Ja, jeg tror, de bliver godt træt, inden de når Marienlyst. Det er en lang tur. Klokken 14.45 gik starten i nogenlunde tørvejr. Et par regnbyer kiggede dog forbi, men vejret blev bedre senere på dagen. Turen gik over Hasselø til Vækkerløsehallen, hvor der var ophold, og der blev også årets flotteste vogn kåret, og det var så med Brian med sin store cykel, der vandt. Med slutter vi denne sommerudsendelse her fra TVM Lolland Falster. Vi er tilbage igen på mandag kl. 22 med lokalstof. Tak for nu.